Det er blevet sommer igen i Danmark, og det kan man også mærke her på Fjeldsted Speedway Center, hvor vi for 47. gang skal have kørt om guld, sølv og bronze i forbindelse med det individuelle danske mesterskab i Speedway. Rigtig hjertelig velkommen til Vestfyn, til en traditionsrig Speedway-bane her i Fjeldsted, hvor der har været kørt store løb op igennem 70'erne og 80'erne. Har været en lille smule hendøende, men er de sidste par år vågnet op igen. De havde en fremragende DM-finale for 2 år siden i 2005, hvor Nicky Petersen triumferede, og man kan gøre det igen i aften. Det er et spørgsmål, som vi skal prøve at besvare i løbet af de næste par timer. Nede i pitten har vi vores reporter Thomas Bilde, der skulle have en af aftens kører ved sin side. Det har jeg nemlig i Søby. Jeg står hernede med Niels Christian Iversen. Niels Christian Iversen, der er kommet til Fjeldsted med 13 point. Altså blot 1 point bagud førende Bjarne Pedersen og Hans Andersen. Niels Christian Iversen, hvor tændt er du, og hvor vigtig er den her anden serie og finale for dig? Den er mere vigtig end den første, kan man sige. Fordi det er i dag, det tæller i slutstillingen, ikke? Men altså, jeg ser meget frem til i dag, og du ved, jeg glæder mig til at komme ud og vise flag. Hvor meget ligger du i det her, og hvor meget betyder det for dig, det her med, at det er en enkelt finale til allersidst, der afgør det hele? Er det noget, der passer Niels Christian Iversen, eller vil du hellere se det på en anden måde? Ikke, altså, det er jo bare sådan, det er. Altså, det kan jeg ikke rigtig lave om på. Jeg er nødt til at bare følge reglerne, ikke? Men altså, jeg gør det så godt, jeg kan, og så satser jeg på at komme i den finale, og så alt det kan ske, hvis du først er i finalen, ikke? Fordi det er den, der afgør det, så jeg håber på at komme der. Niels Christian Iversen, du har favoritpositionen i heat 3 og heat 7. Får vi da se som vinder af de to, og så ligger pres på førerne? Jeg håber det, altså. Du ved, alle heat, der er du nødt til at være tændt. Det er ikke noget, at du tager nogle heat nemmere end andre heat, men altså, jeg skal selvfølgelig have nogle penge med i alle heat, og det er det vigtigste for mig. Okay, du skal i hvert fald have held og lykke. Tak. Så vidt altså Niels Christian Iversen, som vi lige netop hørte, og lad os få et kig på pointstillingen, som den så ud efter første runde, altså som blev kørt i Holsted den 1. juni. Hans Andersen lavede 14 point, Bjarne Pedersen 14, Niels Christian Iversen 13, og Nicky Petersen altså et lille skridt bagefter med 11 point. Han var bedre indbyrdes end Kenneth Bjerre, og kom i A-finalen i Holsted og vandt faktisk A-finalen. Så der havde vi altså en vinder, der ikke var point-topscorer. Det er jo det, som har været diskuteret både i dagspressen og blandt kørende om det her system, at når man når frem til A-finalen i aften, så har der været kørt 40 hits, der har givet point. Og så får man lige pludselig en A-finale, hvor man nulstiller pointene, og så er det simpelthen den bedste mand, der vinder i A-finalen. Det kan man sige, er Speedway i en nødskal om at være klar på det rigtige øjeblik, men det er selvfølgelig noget, kørende kan være bange for. Der kan være tekniske problemer, som lige pludselig kan snuppe en måske ellers sikker guldmedalje. I billedet Henning Bager fra Aarhus er jo lige blevet arbejdsløs i England. Henning Bager kørte for... Først kørte han for Oxford, den klub, som nu er lukket, og senere har han kørt for Lakeside, hvor han røg ud til fordel for en nu skadet svensk Andreas Jonsson. Men Henning Bager fortalte os her kort før start, at han har seriøse forhandlinger i gang i England, og han regner med at få præsenteret en ny klub en af de nærmeste dage. Hans Andersen i billedet. Hans Andersen, der altså har et vist pres på sig her på Fjeldsted. Det samme har selvfølgelig Nicky Petersen, da kørende blev præsenteret her for kort før vi kom på, var der nogenlunde lige stort bifald mellem til dels Hans Andersen og Nicky Petersen. Hvis vi skal kigge lidt på, hvad kørende har præsteret, altså de topfavoritter, hvad de har præsteret siden sidste weekend, så har Nicky Petersen kørt 3 løb, hvor han har indkørt 56 point. Det har gjort på 19 heats, så i sidste uge har Nicky Petersen, der ikke har kørt i den britiske liga i en uge, har altså et snit på 11,75, et aktuelt snit. Hans Andersen her, hvor vi ser Kenneth Bjerre og Lars Munkedal i billedet. Hans Andersen har kørt 4 løb, han har kørt 49 heats i den sidste uge. Lavet 49 point, selvfølgelig på 21 heats, sådan var det. 9,33 kommer han til pokalen, der kører som Kenneth Bjerre, som vi lige så i billedet. Har lavet 39 point på 17 heats i ugens løb. 9,18. Niels Christian Iversen har lavet 34 point på 15 heats. 9,7. Og Bjarne Pedersen, der har kørt 5 løb, 52 heats. Eller scoret 52 point på 25 heats. 8,32. Det er altså lidt om dagsformen for topkørende. Det viser altså, at Nicky Petersen er
den, som kommer hertil med den bedste form, og det så vi jo også altså i det tjekkiske Grand Prix i sidste uge på Markéta Stadion. Vi kører altså 20 heats, hvor man får 3, 2, 1 og 0 point. Det gælder om at samle point sammen til at komme i A-finalen. Det er de fire bedste, så de fire næste i en B-finale. Og så kører man fra plads 9 til 12 i en C-finale. De bliver kørt i omvendt rækkefølge til sidst i aften, så man selvfølgelig har C-finalen først, B-finale og så A-finalen, som skal afgøre det hele. Og som sagt, så venter vi på første heat, som skulle blæses i gang om et lille øjeblik. Vi har fået kørende præsenteret. Det er således, at arrangørerne her på Fjeldsted har sat alle sejl til at gøre det til en festdag. Der har været musik tidligere på eftermiddagen med det danske band Sidi Darda, og der har været andre indslag, og så valgte man altså at præsentere kørende inden god tid, inden man skulle i gang med første heat. Og det er altså det, vi venter på, at aftenens dommer Brian Svendsen trykker på 2 minutters knappen og sætter hele festen i gang her. Lidt stilhed før stormen nede i pitten. Der skal nok komme masser af travlhed lidt senere. Har vi Mads Corneliusen i billedet og med nummer 17 på ryggen. Det unge talent Morten Riese, og så har vi landstræner Jan Stegmann ude til venstre. Jan Stegmann, der har været noget i turbulens siden hans udtalelser her på DK4 sidste lørdag omkring mistro til de polske kører i forbindelse med hold VM, havde antydet, at de polske kører måske havde fiflet lidt med motoren og kunne have snydt sig til et hold VM. Jeg ved, at Jan Stegmann har haft møde med DMU-toppen, som alle sammen er til stede her, og der er blevet aftalt en strategi mod en eventuel sanktion, som landstræner Jan Stegmann kan få fra den internationale motorunion FIM, vil muligvis lange en bødestraf eller en anden straf ud til Jan Stegmann. Man vil ikke finde sig i, at der bliver stillet spørgsmålstegn, uden at der har været konkrete beviser. Claus Wissing og Nicky Petersen gør sig klar. Som sagt, 47. gang, at der køres om det danske Speedway-mesterskab. Den allerførste mester, det var Erik Engström i 1931. Så var der en lang pause frem til efter 2. verdenskrig, hvor man tog fat igen i 1947, hvor Orla Knudsen blev dansk mester. Det gjorde han 3 gange i træk, og så var der igen pause, indtil man for alvor i 1952 kom i gang igen, og siden har der altså været kørt om det danske mesterskab. Og flest danske mesterskaber har så ubetinget manden, der kickstartede dansk speedway, nemlig Ole Olsen, der har 12 danske mesterskaber. Erik Gunnarsen og Hans Nielsen har hver 5 danske mesterskaber, og Nicky Petersen, som vi har i billedet, har 4 danske mesterskaber. Så hvis Nicky Petersen vinder det danske mesterskab i aften, så kan han altså tangere de helt store forbilleder Erik Gunnarsen og Hans Nielsen. Erik Gunnarsen, som vi jo skulle få besøg af lidt senere i aften her i kommentatorboksen. Det kan vi godt se frem til, at Gunter Wunder kommer en tur forbi her hos os. Og så kan vi høre stævneleder og dommer Brian Svendsen. Stævneleder, det er jo Torkild Hansen, har sat 2-minutters-reglen i gang. Vi skal i gang med første heat. Claus Wissing. Og Nicky Petersen, første mand uden for billedet, fremme hos startmaster Evald Jensen. Altså på startgate nummer 1, Henning Bager på startgate 2, Nikolaj Klint med hvid hjelmfarve på startgate 3, og så Claus Wissing på startgate nummer 4. Claus Wissing, der ikke har point med fra Holsted, lavede simpelthen et æg i Holsted. Nicky Petersen har 11 point med på gasen, Henning Bager har 4 point med, Nikolaj Klint 6 point med, altså 0 til Claus Wissing. Vi har selvfølgelig ikke fået det officielle tilskuertal endnu her i Fjeldsted, men ingen tvivl om, at der for mig at se er en tak flere mennesker, end da man kørte om det danske mesterskab for 2 år siden på selv samme bane. Publikum er hele tiden op til løbet her blevet opfordret til at komme i god tid. For 2 år siden oplevede vi jo kaos uden for stadion, da publikum ikke kunne nå ind, inden starten er gået. Det skulle alle have haft en chance for her i aften.
Nicky Petersen foran Henning Bager. Så Nikolaj Klint på tredje pladsen. Claus Wiesing på sidste pladsen. God start af Nicky Petersen. Og så er han altså væk på den bane her, hvor han jo som 11-12-årig første gang prøvede at sidde på en speedway-cykel, inviteret af det daværende Amtssparekasse på Fyn. Speedway-sporten blev verdensmester i 2003 og er et mere end almindeligt godt bud på at blive verdensmester også i år, Nicky Petersen. Men det danske mesterskab betyder ikke meget for den 30-årige fynbo. Det kan godt være, at Nicky Petersen ikke altid er verdens bedste, men det at være den bedste i Danmark, det er altså noget, han vægter meget, meget højt. Her tager han 3 point, og så bliver det 2 point til Henning Bager. Et enkelt til Nikolaj Klint og 0 til Claus Wiesing. Planmæssigt fra start. God start for Nicky Petersen. I billedet Kenneth Bjerre. Hold sølvvinder på det danske landshold for et par uger siden i Leshno. Har samme pointantal som Nicky Petersen. Her hvor Patrick Hougaard med rød hjelmfarve kører frem. Kenneth Bjerre altså også 11 point. Og drømmer selvfølgelig om en A-finale, unge Kenneth Bjerre. Og så har vi også Hans Andersen, han er ude med gul hjelmfarve på startgate nummer 4. Hans Andersen, der jo altså ligesom Bjarne Petersen, har 14 point med til afgørelsen her i Holsted. Havde et dyk i det tjekkiske Grand Prix i Prag, indrømmede bagefter, at det var simpelthen ikke godt nok. Var selv den første til at sige det, da han mistede semifinalen i Prag. Det bliver altså Patrick Hougaard på gate 1, rød hjelmfarve, Ulrik Østergaard, gate 2, Kenneth Bjerre gate 3 med hvid hjelmfarve og Hans Andersen gate 4. Kenneth Bjerre kan ikke afvise Hans Andersen. Hans Andersen tager den lange vej rundt om Kenneth Bjerre. Andersen foran Bjerre. Patrick Hougaard på tredje plads. Ulrik Østergaard sidst. Hans Andersen tager afstand fra Kenneth Bjerre. Det kan blive svært for den unge Esbjerg Genser at komme op og prøve at snyde den mere gavede veteran i Grand Prix-sammenhæng, Hans Andersen. De fyre kører nu brækket op i 2 grupper. Vi har Andersen og Bjerre for sig. Og så er der et stykke ned til Hougaard og Østergaard. Point til Hans Andersen, 2 til Kenneth Bjerre, så blev det et enkelt til Patrick Hougaard og 0 til Ulrik Østergaard.
To point var det til Mads Corneliusen, et enkelt til Kenneth Hansen, og så 0 til uheldige Jesper B. Jensen. Leon Madsen klar til fjerde heat, hvor han skal op imod Charlie Gede, Henrik Møller og Bjarne Petersen. Ja, Charlie Gede, der også med blå hjelmfarve havde forhåbninger om at køre Grand Prix-kvalifikationsfinale. Det kan han måske også, men han er altså kun anden reserve, så han skal håbe på andres uheld, hvis han skal nå ind i den finale den 5. september i Vojens. Leon Madsen gav det et rød hjelmfarve. Han har 7 point på 9. pladsen. Charlie Gede har 8 point på 6. pladsen. Henrik Møller har 7 point og er på 8. pladsen. Og så Bjarne Petersen, der altså også scorede 14 point, det samme som Hans Andersen, og er på en delt 1. plads frem mod A-finalen. Bjarne Petersen. Og altså også nybagt hold sølv vinder i VM-sammenhæng for Danmark, Bjarne Petersen. Har jo været dansk mester, blev han i 2004. Og så nærmest kæmper med gul hjelmfarve Bjarne Petersen. Må lige vi får se, han også tager den lange tur rundt om feltet. I hvert fald en drømmestart, Bjarne Petersen. 13-tallet på ryggen. Forløbig ingen uheld for ham. Skal vi se, om han bliver presset af Leon Madsen. Unge Leon Madsen presser Bjarne Petersen. Leon Madsen, der dagligt kører for Slangerup, men nu Bjarne Petersen ude i den løse belægning. Kommer forbi Leon Madsen. Holder anden pladsen. Leon Madsen bliver nu presset af Charlie Gede, der kommer indenom. Jeg tror, det lykkes Charlie at komme indenom Leon Madsen. Bjarne Petersen fri af problemer, og Charlie Gede nu op på anden pladsen. Charlie Gede jo dansk hold verdensmester fra sidste år, hvor han var på holdet. Bjarne Petersen vinder heatet foran Charlie Gede, og Leon Madsen tager det sidste point. Så var der problemer for Henrik Møller. Tekniske problemer, og han slutter altså med et 0 i det her heat. Og så er vi altså tilbage her på signalet fra Fjeldsted, hvor vi har fået første runde. Vi har set alle kørende første gang, de skal ud og køre 5 indledende heats hver, inden at vi får skilt forne fra bukkene til en CB og en A-finale. Nu har jeg fået en gæst heroppe i kommentatorboksen, en tredobbelt tidligere dansk mester, plus en del andre mesterskaber, nemlig Brian Karker. Velkommen til, Brian. Ja, tak. Brian, hvad synes du om det, vi har set indtil nu? Jamen, jeg synes ikke, der er så meget overraskende i det. Det er jo dem, som vi kender, der ligesom har lagt linjen fra starten af. Nicky ser utrolig skarp ud igen i dag, synes jeg. Han er lynhurtig ud af starten, som han var også nede i Prag sidste uge, så han bliver nok farlig i aften, men jeg synes også, de andre har gjort det rimelig godt. Ikke nogen overraskende indtil vi i hvert fald. Brian, du er jo motorsuner til daglig og har gjort det til en levevej, efter du stoppede din karriere. Hvad er det, der sker, når det hele det lige pludselig fungerer, som vi for eksempel så med Nicky Petersen i Prag? Hvad er det for nogle ting, der lige pludselig bare fungerer optimalt? Jamen altså, Nicky her synes jeg er et utroligt godt team. Jeg tror, de er gode til at sætte motoren op, eller cyklen det hele taget op til banerne. Og så ikke mindst, så synes jeg, han er utrolig skarp, og du kan se på ham, at det lyser ud i øjnene på ham, at han vil lave de starter der, og han, jeg synes altså, det er ham, 90% af det, som laver arbejde lige for tiden. Det er ikke så meget, han cykler. Han er simpelthen bare skarp lige for tiden. Men materialet skal jo også bare være tip-top. For at være så skarp, så er han nødt til at kunne stole på, at det virker. Jo, men nu har jeg lavet for ham nogle år, og der er ikke så meget forskel på de andre år, fra det, han kører med i år. Men jeg tror som sagt, at 90% af det er simpelthen viljen til, at han vil vinde, og han har fået styr på hans start og mental, og ikke mindst inde i Ryttegården, tror jeg, han har noget mere styr på det, end han plejer at have. Så han ser skarp ud. Jeg tror, han bliver en suveræn verdensmester i år. Her kan vi lige se på den samlede stilling, altså sådan som det ser ud lige nu, altså efter at
at kørende har kørt en omgang her i Fjelsted, altså Bjarne Petersen og Hans Andersen på 17, Niels Christian Iversen på 16, Nicky Petersen på 14, og Kenneth Jær altså nede på 13 point, og hvis vi skulle køre A, B og C finale, så ville det altså blive sådan. Det kom til at se ud, men der er selvfølgelig lang vej endnu. Det er især Kenneth Jær og Charlie Gede, der kan måske kæmpe sig op i en A-finale. Det ser svære ud for Leon Madsen og Jesper B. Jensen. Brian, sidste år, der var du jo i Ryttergården, eller i pitten, kan man sige, hos Jason Crump. Så kan jeg så sige, at det mentale, der gør, nu ved jeg godt, at Crump er skadet lige nu, men er det mentale, der gør, at Crump bare ikke har kunne leve op til vanlige standard i år? Nej, det ved jeg ikke, om det er. Altså, han havde en god sæson sidste år, der skiftede han over til GM for første år. Jeg tror, det måske gav ham lidt ekstra blod på tanden, og alting lykkedes for ham sidste år. Ligesom, nu snakker vi om ikke, alting lykkedes op for ham, og der skal lidt held til at vinde det hele. Og som sagt, så tror jeg ikke kun altid, det er lige materiale. Det er også deres vilje og deres mental. Altså, og jeg synes, sidste år, der var Jason, der kunne du se på ham også, han var noget mere skarp, end han har været i år. Han har ikke været sådan helt op på duberne i år, men det tror jeg, det er mig, der siger. Den her ramme, som vi ser nu, du har selv været dansk mester tre gange. Hvad synes du om det? Hvad siger det dig, den ramme, som vi ser i aften i Fjelsted? Jamen altså, der er altid lidt prestige over at vinde DM, og specielt nu med de danskere. Vi har så mange danskere med i helt i toppen, og der er nogle indbyrdes krig der mellem dem, og der er ikke nogen, der forærer nogen noget væk, så det vil lige selvfølgelig vinde. Jeg tror, det er lige så meget på spil for dem i aften, som når de udkører Grand Prix mange gange. Men er der sket noget rent speedway-mæssigt i Danmark siden? Du for eksempel blev Danmarksmester første gang i 1996. Jamen, det synes jeg da. Jeg synes, hele sporten er blevet noget. Der sker meget mere med 11 Grand Prix i år. Altså, hele sporten synes jeg er blevet løftet de senere år, og det lader til, at det fortsætter den udvikling, så det er dejligt. Godt, vi kan lige beholde dig hoppe et øjeblik. Du kan være med til at kigge på et par hits her, fordi nu skal vi altså se Nicky Petersen i en direkte duel med hans petersenske navnebror og Grand Prix-kollega, nemlig Bjarne Petersen. De to tørner sammen i heat nummer 5, og for Bjarne Petersen handler det jo især om at kunne holde forspringet til Nicky Petersen. De skal jo også vælge deres startgate, når vi når frem til A-finalen. Vi har altså Bjarne Petersen med rød hjelmfarve, Nicky Petersen med blå, og for Nickys vedkommende handler det om at hale point ind på Bjarne omkring den vælgerstatus i en eventuel A-finale. Og så har vi Patrick Hougaard med hvid hjelmfarve, og her med Kenneth Hansen, den eneste sjællænder i feltet, som vi har nævnt før. Kenneth Hansen, født i Ballerup, kører til daglig i Slangerup, og har også fået en kontrakt med britiske Wolverhampton. Den unge Kenneth Hansen blev 80 kubik verdensmester i 2003, samme år som Nicky Petersen blev verdensmester. Hvad tror du, Brian, der sker mellem Bjarne og Nicky lige nu? Tænker de overhovedet på hinanden, eller er det? Ja, det kan få det gøre. Altså, Bjarne, han lavede en kanonstart ude for 4'erne sidste gang, og jeg tror, at han er lidt bedre end de andre, så vi er spændt til, om Nicky når ind over. Ja, så Bjarne blå, og det ser ud til, at Bjarne Petersen har fået den bedste start. Nicky Petersen prøver at komme indenom, og der er Nicky Petersen indenom Bjarne Petersen. Altså godt kørt af Nicky Petersen, det må vi sige så. Bjarne Petersen en lille smule rystet, var ved at smide andenpladsen også. Så smider Kenneth Hansen så. Spørgsmålet er, om vi skal have en omstart. Det er bange for, at vi skal have. Heatet er stoppet. Brian Svendsen har trykket på den røde knap, og vi altså har Kenneth Hansen nede at ligge, men jeg skal love for gode sekunder her i starten af det her heat. Og Kenneth Hansen heldigvis op igen. Der er ikke sket ham noget. Den skal vi lige prøve at se igen. Her er Kenneth Hansen. Og mens vi ser de her billeder af Kenneth Hansen på vej ned, så får vi at vide, at han er udelukket fra omstarten. Dommer Brian Svendsen mener, at uheldet er hans egen skyld. Vi skal lige se. Ja, vi kan lige prøve at være ned til vores reporter og høre, om han har Kenneth Hansen dernede. Og det har jeg, Ip. Jeg står nemlig her med Kenneth Hansen. Kan du lige sætte et ord på? Hvad skete der? Jamen det, der sker, er, at vi kommer alle fire kører tæt ud af anden sving, og vi ligger og kæmper ind til indgang af tredje sving. Det, der så sker, er, at Patrick kommer og skubber lidt til mig,
Og simpelthen for at undgå at køre ind i Bjarne, som ligger lige foran mig, så ligger jeg cyklen ned, for ellers skulle det være fatalt, jeg kunne køre op i Bjarne, og vi kunne være kommet flere kører til skade. Så det er simpelthen for ligesom ikke, der skulle gøre det værre, end det var i forvejen. Tak skal du have. Og mens vi hørte de ord fra Kenneth Hansen, så så vi altså, Brian Karker, at Nicky Petersen lavede faktisk det samme nummer igen på Bjarne Petersen. Ja, altså som sagt, inden Bjarne lavede en indenfra igen, lavede en rigtig god start igen, men Nicky gjorde nøjagtigt det samme, som han gjorde i første gang. Den troede jeg egentlig, Bjarne havde en uger, men det var flot kører. Fightervilje, gnist, temperament, Nicky Petersen på vej mod anden heatsejr i aften. Og nu får han i hvert fald taget et point ind på en af sine rivaler i den samlede DM-stilling, Bjarne Petersen, som er på anden pladsen, Patrick Hougaard på tredje pladsen, og så tror jeg også, heatet slutter. Altså maksimum point til Nicky Petersen. Foreløbig har han så lavet 6 point i aften. Kenneth Bjerre. Klar til sin anden start. Og det er sammen med Henning Bager med hvid hjelmfarve, Jesper B. Jensen med blå hjelmfarve og Charlie Gede med rød hjelmfarve. Og for Kenneth Bjerre handler det simpelthen om at holde sig så tæt som muligt op imod en A-finale. Han har 2 point fra sin første start. Så der er ingen tvivl om, hvad det handler om for ham nu her, efter han har set Nicky og Hans og til dels også Bjarne Petersen, der skal point på bordet for Kenneth Bjerre. Blev jo U21 sølvvinder i 2004, og han måske skulle have været U21 verdensmester, men tabte altså til Robert Miskowiak fra Polen. Og så var det jo det nuværende Grand Prix-kører Matej Sagar fra Slovenien, der tog bronzen ved den lejlighed. Problemer for Henning Bager, kom slet ikke med i starten, det er Jesper B. Jensen. Og som ses, så kommer Kenneth Bjerre udenom Jesper B. Jensen. Hvad med Charlie Gede? Kan han følge med på anden pladsen? Hård kamp mellem Charlie Gede og Jesper B. Jeg tror, Jesper B. trækker det lange strå. Den hedder Kenneth Bjerre, Jesper B., Charlie Gede og Henning Bager. Kenneth foran Jesper B. Og den tror jeg, den holder hjem. Et enkelt point til Charlie Gede på tredjepladsen, og så 0 til Henning Bager. Kenneth Bjerre med til at stadigvæk at byde ind på en finaleplads. 7. heat skal vi til. Niels Christian Iversen med rød hjelmfarve, Leon Madsen blå, Ulrik Østergaard hvid og Nikolaj Klint med gul hjelmfarve. Nikolaj Klint, der jo havde rollen som skulle have været lykkebringer. Han var til stede i Lesno i forbindelse med hold-VM. Han har også en kontrakt med Wroclaw. Nikolaj Klint har ikke kørt så meget for Wroclaw, men var hjælper i forbindelse med hold-VM, hvor det altså blev til dansk sølv. Niels Christian Iversen selvfølgelig var med på holdet og havde en fin finale. Det havde alle danskerne. Og jeg tror, det er Niels Christian Iversen, der kommer bedst af sted. Iversen, så kommer Nikolaj Klint, prøver at bryde sig rundt, men Iversen kommer ud og får lukket af der. Der kan komme angreb fra Nikolaj Klint. Østergaard på tredje pladsen, Leon Madsen sidst. Ah, nu ser det ud, som om Iversen tager lidt afstand.
Det hedder Iversen, Klint, Østergaard, Madsen. 1 omgang for Iversen. Den kører han hjem. Det bliver 3 point til Niels Christian Iversen. 2 point til Nikolaj Klint. Så tror jeg, det var et enkelt point til Ulrik Østergaard. Og 0 point til Leon Madsen. Leon Madsen uden for billedet her. Her kan vi se det. Leon Madsen udgik mod slutningen af heatet. Der har været snakket meget, Brian, om systemet her. 40 heats og så en ren A-finale, hvor det, tingene bliver nulstillet, og så er det simpelthen det her og nu, det gælder. Hvad synes du om det system? Jamen, det er selvfølgelig lidt tof, fordi du kan have lavet, du kan næsten have vundet samtlige heat ud af de der 40, der du kan have maksimum ind til, og så kan du lave en dårlig start i finalen, og så er du egentlig ikke dansk mester alligevel. Men omvendt så er det kører, de vil se, og sådan foregår det også i Grand Prix'erne. Det er jo A-finale, hvor det hele bliver af, og jeg synes, det faktisk er okay. Dem, der har flest point, har fordel af at vælge først start, så jeg synes, det er okay. Er det ligesom sådan en finale? Det er ligesom speedway i en nødskal. Nu det her, nu skal det hele bare virke. Nu er der ikke noget, der må gå galt. Ja, det synes jeg. Du kan omvendt også have kørt godt og haft et uheld med maskinskal eller andet, men du kan stadigvæk nå at blive dansk mester. Der holder 4 kører over i starten i finalen, ikke? Og det er som regel den bedste, der vinder. Så jeg synes, det er okay måde at gøre det på. Og vi beholder lige Brian Karker lidt endnu til det næste heat her. Jeg ved jo, du har fruen og vennerne med på besøg her, så vi skal nok lade dig slippe om et øjeblik. Men det er dejligt, at du lige kigger forbi, men lad os lige kigge et heat mere, hvor vi skal se Hans Andersen med blå hjelmfarve. Claus Wissing på gate 1 med rød hjelmfarve, Mads Corneliusen med hvid hjelmfarve og Henrik Møller med gul hjelmfarve. Og så er billedet Claus Wissing, der fik 0 point i Holsted den 1. juni ved første runde af det danske individuelle mesterskab. Og har også en 0 point forløb i aften, var med i det allerførste heat, som Nicky Petersen vandt. Og så her Hans Andersen vandt sin første start. Danske kører, når der på søndag kører som nordisk mesterskab søndag eftermiddag på Korsgrobanen ved Esbjerg. Altså søndag eftermiddag nordisk mesterskab på Korsgrobanen.
forbi Bjarne Petersen. Bjarne Petersen dykker indenunder. Det er god speedway, det her. Det er race. Åh, lad os se, om man kan holde den. Nu kommer Jesper B. indenunder igen. Jeg tror, at Bjarne Petersen har fået konsolideret sig. Men Jesper B. Jensen ikke ret langt væk. Der er stadigvæk mulighed for angreb på Jesper B. Jensen. Halvanden omgang. Det er ikke afgjort det her helt endnu. Der var ikke meget afstand imellem dem. Jesper B. holder sig tæt på Bjarne Petersen. Kan han drille den danske Grand Prix-stjerne? Kan han ikke her? Klapper Bjarne Petersen låget i og tager 3 point. Og så var der 2 selvfølgelig til Jesper B. Jensen. Og så tror jeg, det var Ulrik Østergaard, som tog det sidste point. Der fik han altså svaret igen. Bjarne Petersen ville ikke have Jesper B. Jensen skulle ind til at blande sig i den her DM-fest. Der er ikke meget andet at sige her. Sæt jer tilbage. Nyd den her fine duel. Bjarne Petersen, rød hjelmfarve, Jesper B. Jensen, hvid. Jeg skal byde velkommen tilbage til Fjeldsted og stadigvæk beklage, at der altså er en gang imellem billedudfald på satellitforbindelsen fra Fyn til København. Det er ikke fordi, der som en er så langt, men billederne skal altså op til en satellit 36.000 km op i luften og så ned igen i København og dermed ud til de danske husstande. Vi håber, at det holder igennem her, både med billeder og lyd. Lad os lige se, hvordan pointstillingen er i øjeblikket. Når vi lægger alle point sammen, både fra Holsted og fra i aften, så er det altså Hans Andersen 23, Bjarne Petersen 22, Iversen 20, Nicky Petersen 19, Kenneth Bjerre også 19, men Nicky Petersen er så bedre i det indbyrdes regnskab med Kenneth Bjerre. Så det er måske derfra, fejlen skal komme. Hvis Kenneth Bjerre skal klare den, så skal den komme fra Niels Christian Iversen eller Nicky Petersen. Ulrik Østergaard og Charlie Gede. Og jeg har dem altså med rød hjelmfarve, Ulrik Østergaard, så er det Mads Corneliusen blå, Charlie Gede hvid hjelmfarve, og altså Nicky Petersen gul hjelmfarve. Østergaard, der har måttet nøjes med 2 point i aften. Corneliusen har lavet 7. Og Charlie Gede 5 point. Og så er det Nicky Petersen, der har lavet 8 point forløbet i aften. Sving, så er det Corneliusen på anden pladsen, Charlie Gede nede på tredje pladsen, Østergaard sidst. Lidt overraskende, Corneliusen. Eller overraskende er det ikke, for han er en god kører, Mads Corneliusen, det ved vi. Har gjort det godt internationalt i flere år. Men den danske etter med ettallet på ryggen, manden der fører VM-stilling, Nicky Petersen, kan han ikke komme op i nærheden af.
på sidste omgang. Nicky Petersen står til 3 point. Ulrik Østergaard til 2. Undskyld, Mads Corneliusen selvfølgelig til 2. Så er der en enkelt til Charlie Gede, og så blev det 0 til Ulrik Østergaard. Dermed altså Nicky Petersen i hvert fald sat pres under Kenneth Bjerre. Hvis Kenneth Bjerre skal håbe på noget, så skal han altså, så er det Nicky Petersen, som er hans nærmeste rival om A-finalen i øjeblikket. Vi så de billeder, så har vi fået en gæst herop. Og det er som en ingen ringere, en af de allerstørste speedway-stjerner igennem historien i Danmark. 5 gange dansk mester, 17 verdensmesterskaber, tror jeg det blev til. Erik Gundersen, velkommen til. Tak skal du have. Erik Gundersen, hvad laver du her i aften? Jamen, jeg er over at kigge på en super anden DM-finale. Den første blev kørt jo i Holsted, og som afslutning her i aften, jamen det tegner jo til at blive en utrolig tæt kamp. Og med så godt vejr, så flot en bane og så fint anlagt et arrangement og så mange mennesker på lægterne, det er jo helt suverænt. Hvordan er det her? Det kan være, vi lige skal se det her hit, så kan vi lige lidt snakke om, hvordan det var, da du var aktiv og kørte, hvordan DM var. Fordi der er jo ingen tvivl om, der er noget, der vokser i Danmark. Det begyndte at vokse igen, det her. Ja. Men vi kan lige prøve, du kan jo lige hænge med, fordi vi har så hit nummer 14 nu her, hvor vi skal se Henning Bager med rød hjelmfarve på gate 1. Så er det Bjarne Petersen, gate 2, Hans Andersen, gate 3, og Niels Christian Iversen, gate 4. Og det er altså... tre af dem her, som står til at komme i en A-finale. Ja, det bliver et barsk heat det her, og også som banen har udviklet sig her hen under aften med at trække, det lægger sig lidt højere op, så det bliver spændende at se, om han skal lave den derude fra. Og er der en, der virkelig står og kigger til nu, så er det, som vi var inde for før, så er det Kenneth Bjerre, der skal håbe, at der er nogen af de her, der mister point, og det vil der uvilkårligt gøre, når tre af dem er ude i samme heat. Ja, det er klart. Og så er det så spørgsmålet om Henning Bager, anden fra gate 1 måske, kan blande sig i festen her. Altså Bager med rød hjelmfarve, Bjarne Petersen, blå hjelmfarve, Hans Andersen, hvid, og Iversen, gul. Og det er højre stedet, Henning Bager kommer ikke med, det er Bjarne Petersen. Og så kommer Niels Christian Iversen indenom Hans Andersen. Hans Andersen nede på en anden tredje plads i øjeblikket. Jeg skal love for, at Iversen kører hårdt på. Niels Christian Iversen på anden pladsen, altså Hans Andersen nede på tredje pladsen. Det er også Hans Andersen, der måske godt kan tåle at smide et par point. Bjarne Petersen i spids, så kommer Niels Christian Iversen udenom Bjarne Petersen. Niels Christian Iversen, overbevisende kørsel, snyder altså Grand Prix-stjernen Bjarne Petersen. Hans Andersen stadigvæk på tredje pladsen. Det er det måske også et udtryk for et generationsskifte i forhold til Grand Prix-serien, hvis det kan lykkes Niels Christian Iversen at køre sig tilbage der. Her tager han i hvert fald 3 sikre point, Niels Christian Iversen. Og så var det 2 til Bjarne Petersen. Et enkelt til Hans Andersen, det kan han måske godt leve med. Og så 0 til Henning Bager. Niels Christian Iversen. Det var jo speedway det her, ikke? Ja, det må man sige. Han laver den jo perfekt ude fra bane 4. Også lidt ligesom det sidste hit, hvor Nicky sætter et point til. Der bliver kæmpet hårdt om det, og de unge de stormer frem, som Kenneth Bjerre gjorde før. Og Puk skal jo også med frem og viser det så flot her mod både Bjarne og Hans Andersen. Her får vi situationen igen. Og holder altså især øje med Niels Christian Iversen. Ja, han går lige op i belægningen og får drejet tilbage under her og får presset Hans Andersen op. Her bliver der virkelig ikke givet ved dørene her. Han ser lige hullet, der er der. Puk og trækker døden med igennem. Men Hans får sluppet en fin her. Er med dernede, men Bjarne kører lidt mere op. Og Puk kører lige imellem, men det er jo kanongod speedway på en velforberedt bane her.
og booktakker den hjem rundt op i dirten der, finder en god balance og sætter de to Grand Prix-stjerner til base her. De har råd til det i pointene med hensyn til at komme i finalen, og det hjælper også Niels Christian meget. Ja, man må sige, at nu rykker den finale altså noget nærmere for Niels Christian Iversen, helt sikkert. Ja. Vi iler videre med hit nummer 15, Patrick Hougaard i billedet. Fredericia kører, som tidligere nævnt, 18 år. Her Niels Christian Iversen sammen med sin faste væbner, kan vi roligt sige, mekaniker Kenneth Mikkelsen. De har fulgt sad igennem årene i tykt og tyndt. Her Nikolaj Klint. Ja, Henrik Møller, gate 1, rød hjelmfarve. Nikolaj Klint, gate 2, blå hjelmfarve. Jesper B. Jensen, gate 3, hvid hjelmfarve. Og så Patrick Hougaard, gate 4. Altså tre af de helt unge, og så lidt mere garvet Jesper B. Jensen. Der for 10 år siden blev 21 verdensmester. Sidste gang en dansker blev det, var det altså Jesper B. Jensen i 97. Og det er også Jesper B. Jensen, der kommer bedst ned i sving 1. Jesper B. Og vi ser, det er Henrik Møller, der har haft lidt tekniske problemer tidligere på aftenen. Det er hård kamp mellem ham og Patrick Hougaard om andenpladsen. Jeg tror, Patrick Hougaard kommer op og tager andenpladsen. Og det er tydeligt at se nu, Erik Gunnarsen. Nu skal de altså ud og have noget løs belægning. Ja, de trækker det ud af alle sammen. Du skal trække højere op i banen for at få noget mere bid i cyklen. Og det kan du se, de unge kører her, der jagter Jesper B., de forsøger på. Jeg synes faktisk, de gør det ganske udmærket. De ligger lige i en klynge der, en 20-30 meter efter Jesper B. og kæmper om placeringen. Det er ganske udmærket. Et heat, som man kunne sige, at Jesper han skulle gå ud og vinde, og det ser det så også ud til, at det lykkes for ham. Og det er altså Nikolaj Klint, der bliver sorte pære i det her heat. Jesper B. Jensen vinder foran Patrick Hougaard, så tror jeg, det var Henrik Møller på tredjepladsen, og Nikolaj Klint sidst. Erik, hvordan har speedwayen udviklet sig fra da du blev Danmarksmester, hvis vi skal tilbage til første gang, du blev det? Jamen, der sker jo mange ting. Cyklerne har udviklet sig til det laydown-cykler, man kører på i dag, og banerne har ikke ændret sig så forfærdeligt meget, men kørestilen har ændret sig. Man læner sig lidt mere rundt, og der, man har fået 10 hestekræfter mere at arbejde med, så helt klart er der forskellige måder også at sætte cyklerne op på. Men ellers, ja, det er den samme motorcykler, og der er to hjul på, og man skal dreje til venstre, når starten er gået der i 4 omgange, så ja. Sådan selve stemningen, stævneafviklingen og sådan noget, ja. Dengang i 80'erne, det var jo de glade 80'er, du blev dansk mester første gang i 1983, og Danmark sad på verdenstoppen. Er der noget anderledes der? Ja, når man kigger rundt her i aften, hvor flot det er besøgt, og med den kamp også, der var imellem medaljerne dengang mellem kørende, jamen så ligner det noget ligesom fra der i 80'erne, og det er pragtfuldt at se, at det lykkes de danske kører at bringe sporten tilbage på den her måde. Du er jo selv lidt involveret i speedway nu. Jeg ved, du arbejder lidt med nogle helt unge, noget 80 kubik. Hvad er det egentlig, jeg træner de 80 kubik kører, en ung kører i Daggaard, der hedder Mark Frimut, og nogle unge kører i Holsted Speedway og lidt ude i Esbjerg, og hjælper lidt til der, hvor jeg bliver spurgt, og der er også lidt 500 kubik kører, jeg træner, så, og jeg elsker at være ude og prøve at få noget talent bygget op og være med til også at lave den næste generation igen. Selv nede i mikrosporten er jeg lidt nede og er involveret, så det er utrolig spændende, og jeg holder meget af det. Der er ingen af dem, der har set dig køre nogensinde? Nej, det er der ikke, men nogle af forældrene har, men det er jo ikke så meget det alene, også det, at du kan formidle det, hvad man skal gøre, hvordan man kommer godt ud af det, så er det rigtig godt.
Vi skal til 16. heat. Kenneth Hansen, Kenneth Bjerre på gate 2. Kenneth Hansen rød hjelmfarve, Kenneth Bjerre gate 2 blå. Claus Wissing gate 3 hvid hjelmfarve, så unge Leon Madsen gate 4 og gul hjelmfarve. Der hvor spændingsmomentet ligger, det er jo helt klart hos Kenneth Bjerre. Skal han, nu talte vi før om, at Jesper B. Jensen på papiret skulle vinde den her. Det kan vi også sige, det skal Kenneth Bjerre på blå hjelmfarve også. Hvis ikke Kenneth Bjerre vinder den her, så kan han godt vinde farvel til A-finale. Så var der problemer for Leon Madsen. Leon Madsen kom altså slet ikke med. Det kan være koblingen, det kan være noget andet, der stod af. Ja, i hvert fald Kenneth Bjerre planmæssigt afsted foran Kenneth Hansen. Og så Claus Wissing på tredje pladsen. Kører nogle fantastiske flotte linjer her, Kenneth. Højt op i banen og får maksimalt træk og videbesøgning. Du kan se, at strålen den følger hjulet hele vejen rundt. God balance. Overskud til lige at vippe den op på baghjulet ned i langsiden. Det viser lidt overskud. Er det de ting, vi har jo tit snakket om, at Kenneth Bjerre er et kæmpe talent, vi ved alle sammen. Hvad er det, der gør præcis? Er det de ting, du siger, det er hans balance, hans overskud? Det er også, at de vokser, de bliver et år ældre, og de er ude at køre løb internationalt og får en masse erfaring. Flere af dem har haft nogle grimme skader, og man kommer over det, og man kommer tilbage ind i sporten igen. Og det, de vil alle sammen, det er selvfølgelig at vinde. Og det at finde så godt ind på sporet igen, som de gør, drengene, det er så dejligt at se på. Og altså, i hvert fald slet ingen slinger i valsen fra Kenneth Bjerre. Vi skal have spændingen helt frem til sidste runde, om det skal lykkes Kenneth Bjerre at snyde en af de andre kører om en eventuel finaleplads. Landstræner Jens Dechmann, hvad er det, vi har set her på Fjeldsted i dag? Vi har set dansk speedway, når det er bedst. Jeg synes, der har været nogle kanon flotte heat, ikke? Og det er kort sagt, når dansk speedway, når det er bedst. Er det en landstræner, der står med armene op, når han ser alle de her unge talenter, der giver de andre kamp til stregen? Ja, for søren da. Jeg synes, det er virkelig godt show i aften, og der er masser af publikum og godt vejr. Og det er kort sagt en rigtig god reklame for sporten. Nicky, jeg ved ikke, om han smed en, men han tabte alligevel et heat. Hans, han røg ned på tredjepladsen i en af dem. Overraskede dig, at de, jeg ved ikke, om de smider dem, men i hvert fald ikke vinder heatsene? Nej, for det er niveauet, det er ved at være så højt i dansk speedway, at de kan alle sammen tage point fra hinanden, og det har vi set i aften, ikke også? Selvfølgelig ser folk på Nicky og Hans, ikke fordi de ligger så højt i Grand Prix-sammenhæng, men det er rart at se Bjarne lave mange point, og det er rigtig dejligt at se Niels Christian lave mange point, og så Kenneth Bjerre, ikke også? Og kort sagt, gutterne, der kører VM-hold, de ligger jo for os fremme, ikke også? Nu har Jesper så desværre en maskinskade i sit første heat, men altså, de kæmper jo på livet løs alle sammen, og det er dejligt at se de unge talenter blande sig også. Ja, du snakker om det, du nævner en masse navne. Hvem ryger i finalen? Der kan kun være fire mand der. Ja, så hvis jeg vidste det, så skulle der vist den at spille lidt, tror jeg også. Er der nogle favoritter? Ja, selvfølgelig Hans og Nicky er favoritter, ikke også? Men nu ser det ud til, at det kan blive lidt af en kamp mellem Nicky og Kenneth Bjerre, om hvem der kommer i finalen. Så det bliver meget spændende de sidste fire heat, men hvem der kommer i finalen, det tager jeg slet ikke gidsen om. Da vi talte sammen i Holsted, og da man ligesom er kommet over det, da Nicky kom tilbage fra en skade og var lidt svingende, men alligevel så sætter han den på plads i finalen. Er han den bedste enkeltheatskører, eller hvem ligger det bedst til med det her DM-system? Ja, det kan du måske have ret i. Hans, han er meget sulten efter at få titlen, ikke også? Det er de andre selvfølgelig også. Men hvis vi lige skal fremhæve de to, så altså Nicky, han ved, hvad det tager for at vinde, og han er meget sat op på det her, mere end folk måske regner med. Skal vi ikke snakke for meget om sølvmedaljen og alt det efterspil, der har været, men Jan, hvordan har det været at komme tilbage og tænke det hele situationen dernede fra, altså medaljen som sådan tilbage? Hvordan har det været? Jo, men altså, jeg synes, at det var et flot resultat for Polen, ikke også? De fortjente at vinde, og det var godt for polsk speedway. Det var politisk set en god sejr for Polen, fordi de er lidt bagud i Grand Prix i år, og derfor så var det godt for Polen lige at få lidt opløftning, fordi alle gutterne, de kører der hver søndag og skal tjene deres penge, ikke? Men altså, vi kom jo for at få en guldmedalje, og jeg synes, vi gjorde det kanon godt for at blive toer. Så jo længere tid det går, jo mere glade bliver vi nok også for sølvmedaljen, men det har været lidt en træls uge for mig, den her. Men Stegman, der er vel ingen tvivl om, I kommer igen, og I skal vel ned og have noget guld et eller andet sted? Absolut ingen tvivl om det. Vi vinder næste år. Okay. Skal i hvert fald have held og lykke med det, og tak for det. En tak for det. Ja, altså, landstræner Jens Stegman, der har haft møde med DMU-toppen her i eftermiddag, så det vil han få
formentlig ikke nærmere ind på. Der var nok lige nogle ting, der skulle koordineres der. Her har vi altså situationen i øjeblikket. Altså muligheden er for Kenneth Bjerre. Han slog jo Nicky Petersen i deres indbyrdes hit. Og det betyder, at hvis Kenneth Bjerre vinder sin sidste start, og Nicky Petersen vinder sin sidste start, så kan Nicky Petersen altså blive skubbet. Så bliver Nicky Petersen skubbet ud af en A-finale. Og det vil bestemt ikke være noget, som passer den danske VM-etter i øjeblikket. Erik Gundersen, har vi stadigvæk ved vores side her, Erik? Du har jo selv været landstræner. Sådan nogle, kontroverser, som der nogle gange kan have været, hvor man er lidt op og kører efter en finale og siger, antyder, som Stegmann har gjort, at der har været lidt problemer og sådan noget. Hvordan havde du det med den slags ting? Det er jo svært, og det er ting, som jeg sådan lige skal have lidt mere tid til at tænke over, før jeg vil udtale mig om det, og hvad der ligesom er sket, og hvad man læser om i pressen og de ting. Men det er klart, at der kommer nogle udtryk, og der bliver sagt nogle ting, som måske ikke er lige det bedste at gøre lige i situationen. Men jeg tror også, som Jan han selv er inde på her, man summer lidt over det, og er egentlig godt tilfreds med en sølvmedalje dernede. For de kæmpede brav, drengene, det gjorde de, og de ting, hvad ellers der er sket derudover, det tror jeg, man skal ligesom lade komme frem lidt senere. Mm. Det kan vi se. I hvert fald er der forlydende om, at FIM, den internationale motorunion, formentlig vil komme med en eller anden sanktion over for Jan Stegmann. Det vil fremtiden vise. Nu er det. Nærmer vi os afgørelsen på DM-guldet, det 47. DM-guld. Vi har Nicky Petersen, gate 1 rød hjelmfarve, Hans Andersen, gate 2 blå hjelmfarve, Leon Madsen, gate 3 hvid hjelmfarve og Jesper B. Jensen med gul hjelmfarve. Vi kan sige, at hvis Hans Andersen slår Nicky Petersen her, så er der endnu større chance for Kenneth Bjerre at sende Nicky Petersen ned i en B-finale. Og så skal jeg lige rette, det er reservekører Morten Risager, der er kommet ind med hvid hjelmfarve. Morten Risager, altså i stedet for Leon Madsen, men Nicky Petersen er sted. Hvor har vi Hans Andersen på anden pladsen. Så Nicky Petersen er altså udmærket klar over selvfølgelig, at han ikke kan tåle at tabe det her heat. Nu lægger han også afstand ned til Hans Andersen, der kæmper med Jesper B. Jensen, men Hans Andersen på anden pladsen. Nicky Petersen. Hans Andersen på anden pladsen, Jesper B. Jensen på tredje pladsen og banereserve Morten Risager sidst. Et 3 point til Nicky Petersen. 2 til Hans Andersen. Et enkelt til Jesper B. Jensen og 0 til Morten Risager. Og det betyder altså, at Nicky Petersen slutter grundserien med 25 point. Sammenlagt Hans Andersen har 26 point i deres regnskab, og dermed er Hans Andersen sikker på A-finale. Hvordan vil du beskrive, Erik, det der sker med Nicky Petersen for tiden, at alting bare fungerer? Jamen altså, han er bare i en rigtig god rytme i øjeblikket. Han er i en super fysisk form, og man kan se også den måde, han sidder på cyklen. Han arbejder meget bedre, han er let og meget bedre tilpas på. Den starter kanon, hans koncentration er helt op. Og det er jo med til også, at som han siger sidste gang i Prag, han går ud og angriber frem for ligesom at holde tilbage. Og han er den jagende nu, og det gør forskellen. Han er psykologisk ovenpå og også fysisk helt op. Havde du det selv nogle gange i din periode som aktiv karriere, at der ligesom var nogle måneder, hvor det, jeg ved, du planer ikke engang vandt 4 verdensmesterskaber inden for halvanden uge eller knap 2 uger. Altså, der er nogle perioder, hvor der fungerer det bare det hele. Ja, det er der, og det er jo ligesom, hvor alting det bare klikker, og så går der måske lige en uge efter, så presser det hele sammen. Og det er jo med at holde den der med ens selvtillid op, og at man er klar til de enkelte løb, man kommer ud til.
et løb som i aften her er meget vigtigt. Det er en DM-finale. I morgen er det måske en ligamatch i Polen eller i England, som måske ikke er helt det samme. Så man justerer ligesom ind til det. Og der er det, man er helt op at køre, og så er man sådan lidt mere ned på et andet niveau, når man kører ligamatchen. Men når det så ikke, når det så ikke fungerer... Jamen, så finder man lidt nogle af de gamle ting tilbage, frem igen, som, hvor det fungerer, og man snakker lidt om det, og man får justeret på nogle ting. Og også på sig selv. Mange gange er det op i det, er det mentale. Og nogle gange også lidt det fysiske, fordi man mangler søvn, den rejse. Mæthed, man er ude i, man er fysisk nedbrudt mange gange. De rejser så utroligt meget, de drenge her, så det, man fatter det ikke. Det må være den eneste sportsgren i verden, hvor der er så meget rejseaktivitet i, så der skal noget restitution til, og man skal være klar til løbet. Og det har Nick bare sådan styr på i øjeblikket. Og klar er altså også Kenneth Hansen med rød hjelmfarve, Henning Bager, blå, Ulrik Østergaard, hvid, og Henrik Møller, gul hjelmfarve. Det er folk, der bejler til C- og B-finale i øjeblikket. Henning Bager her, Kenneth Hansen. Bager, han kommer ind foran Kenneth Hansen. Henning Bager, der altså regner med at finde en ny klub i England inden for de næste 24 timer, har været hos Lakeside på det seneste. Og så laver han en lille kørefejl, og så kommer Kenneth Hansen ind. Manden, der er ved at blive etableret i Wolverhampton, Kenneth Hansen. Knægten fra Ballerup, som vi plejer at kalde ham. Skal han lige slutte af med en heatsejr her i anden DM-finale. Det er der noget, der tyder på. En omgang igen for Kenneth Hansen. Og så får han lidt oprejsning fra den tur, hvor han var nede og bide slakker først på aftenen. Kenneth foran Bager. Møller på tredje pladsen. Og Ulrik Østergaard sidst. Og altså igen nogle af fremtidens folk og en challenger. Det er næsten det, man måske kunne mangle i Speedway Liga. Nu har vi en fin klub i Slangerup, men en eventuel Københavns klub på Amager eller sådan noget, det ville måske give lidt mere i den danske liga for nogle flere sjællandske kører med. Nå, så gælder det, ikke? Ja, det gør det. Skal Kenneth Bjerre i en finale. Så skal han, og sende Nicky Petersen ud, så skal han altså vinde det her heat. Der skal laves en rigtig god start fra yderbanen. Og så skal vi altså lige have bekræftet, men han er altså bedre end Nicky Petersen indbyrdes. Ja, du har også en Bjarne Petersen derinde, Mads Corneliusen. Ja, vi skal ikke glemme, Bjarne Petersen jo selvfølgelig også lige skal sikre sig, finalen skal have point her. Vi har Nikolaj Klint på gate 1, rød hjelmfarve, Mads Corneliusen gate 2, blå. Og så er altså Bjarne Petersen med hvid hjelmfarve, Bjarne Petersen, der har 24 point inden den her start, og Kenneth Bjerre 22 point. Og Nicky Petersen altså, der har kørt færdig, har 25 point. Så Bjarne skal jo bestemt heller ikke sove den her væk. Der bliver kørt speedway her. Og så her Kenneth Bjerre. Nu er han nødt til at gå meget langt ud i spørgsmålet, om han er ved at sætte det hele til nu. Kenneth Bjerre nede på sidste pladsen. Så skal han altså virkelig finde racertakterne frem. Det ser ikke godt ud for Kenneth Bjerre. Det er Bjarne Petersen, der er i spidsen. Nikolaj Klint på anden pladsen. Så ligger Kenneth Bjerre slås med Mads Corneliusen. Stadigvæk Bjarne Petersen. Klint også på anden plads, så har vi Kenneth Bjerre heroppe på tredje pladsen nu. Sidste omgang. Der smuttede chancen altså for Kenneth Bjerre. Det bliver Bjarne Petersen, der vinder heatet og kører sig i en sikker A-finale. Han bliver ovenikøbet første vælger. Nej, vi skal lige have Niels Christian Iversen ud til sin sidste start også. Og det gør han. Bjarne Petersen har 27 point. Niels Christian Iversen står på 23 og kan maksimalt nå 26. Så Danmarksmesteren fra 2004, Bjarne Petersen, bliver første vælger i A-finalen. 59,6 minutter.
Og altså Mads Corneliusen på anden pladsen og Kenneth Bjerre på tredje pladsen. Her ser vi Kenneth Bjerre kommer simpelthen ind i for meget trafik. Der får han også for meget stråle. Nikolaj Klint, rød hjelmfarve. Jeg kan se Kenneth. Han mister fuldstændig starten på ydebanen. Hvor meget forskel er der på gatesene nu? Nu ved vi altså, det bliver Bjarne, det bliver første vælger her. Hvad har vi ham sammen med Gert Handberg, når det nu skal trækkes? Hvad vil du tage, hvis du skulle trække? Jamen, jeg tror, som banen er her, der tror jeg, at bane 2 måske får ligesom at have en mulighed både for at lukke en kører på inderbanen inden og måske drifte lidt op og få belægningen i udgangen af svingen, hvor bidet er. Det er sådan lidt 50-50, at man rigtig godt starten vil en yderbane for mig være at foretrække, fordi så har du dørten med det samme. Men vi så her sidst, at Kenneth han misser den fuldstændigt opfra. Men er du godt startende og rammer dørten derop, så kan du køre sejren hjem derfra. Ellers må du ned og bokse og slås lidt med dem fra nogle af de inderste pladser. Og der virker som om Kenneth han nåede aldrig rigtig frem til det. Han fik ikke mulighed for at slås med dem. Nej. Og jeg er lidt spændt på også at se, hvad nu, hvor kørende der er første vælger, hvad de trækker. Jeg vil sådan tage en, måske bane 2 hvid, fordi så har du ligesom hele garderet der. Vi skal til sidste ordinære hit. Patrick Hougaard, rød hjelmfarve. Charlie Gede, blå hjelmfarve. Niels Christian Iversen altså på vej til en finale. Og så Claus Wissing, Niels Christian Iversen, der har 23 point med herfra, den tror jeg. Det skal da gå fuldstændig galt, hvis han skal slippe den, og han har også været super godt kørende i aften, Niels Christian Iversen. Havde lige sit tredje hit, hvor han tabte til Kenneth Bjerre og Nicky Petersen. Ellers har han altså været aldeles godt kørende. Puk fra Esbjerg. Det er Charlie Gedeme, så kommer Niels Christian Iversen bedst ud af andet sving. Charlie Gedeme med blå hjelmfarve. Claus Wissing følger godt med. Det ligger tæt her. Patrick Hougaard vil også godt slutte ordentligt af her, inden vi skal til finalerne. Men det er Niels Christian Iversen, som forventet. Nu får han lagt lidt afstand. Han kigger sig lige tilbage. Den er god nok. Charlie Gede på anden pladsen. Wissing på tredje pladsen. Har gjort det betydeligt bedre end i Holsted, Claus Wissing. Altså Patrick Hougaard sidst. Så kommer der angreb fra Charlie Gede forbi Bjarne Petersen. Niels Christian Iversen. Selvfølgelig, det var Bjarne Petersen derude før. Godt, du sagde det, ikke? Ja, det virker lidt som om, det skulle Iversen. Det var ingen grund til at slås for meget om det. Han skulle lige markere, det bliver altså hitsejr og 3 point til Charlie Gede, 2 til Niels Christian Iversen, og så tror jeg, Claus Wissing tog tredjepladsen, 1 point og så 0 point til Patrick Hougaard. Her kan vi altså se, at C-finale Patrick Hougaard, Kenneth Hansen, Nikolaj Klint, Henning Bager. B-finale Kenneth Bjerre, Charlie Gede, Jesper B. Jensen, Mads Corneliusen, og så A-finale om det danske mesterskab, Bjarne Petersen, Hans Andersen, Niels Christian Iversen og Nicky Petersen. Altså i billedet Kenneth Hansen. Her er Nikolaj Klint. Her har vi altså Kenneth Hansen, rød hjelmfarve, Nikolaj Klint, blå hjelmfarve, Henning Bager, hvid hjelmfarve, og så Patrick Hougaard, gul hjelmfarve. Patrick Hougaard, der havde håbet at slutte i top 8. Hvis han vinder det her heat, Patrick Hougaard, så er det næsten og nærved, så bliver det nemlig til 9. plads, det er placeringerne fra 9 til 12, vi kører om først. I den her sidste finalerunde, tredje sidste DM heat i år, individuelt. Den danske liga fortsætter jo med masser af matcher her i august måned. Hold selv øje med dagspressen i lokalområdet.
Nikolaj Klint godt afsted. Patrick Hougaard følger med gul hjelmfarve, men det er Nikolaj Klint. Så kommer Patrick Hougaard forbi. Fredericias Patrick Hougaard. Nikolaj Klint, Kenneth Hansen på tredje pladsen. Henning Bager sidst. Patrick Hougaard. Klint stadigvæk 1 og 2. Nu ligger Patrick Hougaard afstand. Altså en samlet 9. plads til Patrick Hougaard. Klint kommer ind som nummer 2 her. Bliver samlet nummer 10 i Danmark. Kenneth Hansen på 3. pladsen her slutter samlet som nummer 11. Og Henning Bager samlet som nummer 12. Heatvinder er C-finalen Patrick Hougaard og nummer 9 i Danmark. Klint har taget starten med blå hjelmfarve, men Patrick Hougaard ligger altså ude på midt på banen, og der får han fart nok. Ups, kommer han altså lige forbi, og siden var han ikke til at komme i nærheden af. Og her altså C-finale vinder Patrick Hougaard, Danmarks nummer 9. Kenneth Bjerre missede finalen, derfor er han nu i B-finale om pladserne 5-8. Og det er han altså i selskab med Jesper B. Jensen. Mads Corneliusen og Charlie Gede. Charlie Gede her i billedet. Her har vi feltet altså. Kenneth Bjerre, rød hjelmfarve. Charlie Gede, blå hjelmfarve på gate 2. Så er det Jesper B. Jensen, gate 3 og hvid hjelmfarve. Og Mads Corneliusen med gul hjelmfarve. Det var næsten som at forudsige, det er altså Kenneth Bjerre, der ryger afsted. Vi har Jesper B. Jensen på anden pladsen. Charlie Gede, 3'er. Corneliusen sidst. Dengang er der ikke nerver på for Charlie, så tror jeg, Corneliusen kommer op på 3. pladsen foran Charlie Gede. Men Kenneth Bjerre er væk. Jesper B. Jensen rimelig sikkert på anden pladsen. Kenneth Bjerre, der tidligere har taget DM-medaljer, må altså nøjes med 5. pladsen i år. Havde muligheden ind til sidste øjeblik, men slog ikke til. Det bliver en samlet 5. plads. Vinder af B-finalen foran Jesper B. Jensen, der bliver samlet 6'er. Mads Corneliusen 7. bedst i Danmark. Og Charlie Gede måske lidt skuffende for Charlie. Nummer 8 i Danmark PT.
Og fik altså sluttet demonstrativt af, må vi sige. Kenneth Bjerre. Der ser vi faktisk en udmærket start til Mads Corneliusen, men Kenneth har fundet den korteste vej helt inde ved linjen. Der kommer Charlie Gede op på tredjepladsen med blå hjelmfarve. Den må han lidt senere smide. Men her altså vinderen af B-finalen, Kenneth Bjerre. Rækkefølgen er altså, at Bjarne Petersen skal trække først, så Hans Andersen, Nicky Petersen. Og det betyder altså, at Niels Christian Iversen ikke får mulighed for at vælge. Det er altså Bjarne Petersen, som skal vælge først. Som vinder indtil videre med 27 point, har han altså vundet rækken. Dels til at komme af i finalen, men også til at være første vælger. Og Bjarne virker fokuseret på bane 1, og det bliver altså rød hjelmfarve bane 1 til Bjarne Petersen. Anmelder og holdkaptajn her fra Fjeldsted, Hans Andersen. Det ser ud som om Fjeldsted sidder assisterende holdleder, Flemming Jakobsen kommer løbende. Han vil nok op og hjælpe ham. Han har måske et godt råd til Hans. Og nu går Hans lige ud og kontrollerer den gule startgate. Hvor god er belægningen? Og de 10.700 her, godt guidet, stævne Thomas Schack. Blå hjelmfarve til Hans Andersen. Så er det Nicky Petersen. Nicky Petersen står og sparker lidt i bane 3. Hvid hjelmfarve. Og det var altså de to, som Erik Gundersen, da han var gæst her tidligere, pegede på blå og hvid, som han umiddelbart ville anse for at være gode startgates. Og enten så har han lige forelsket sig i bane 3, eller også har han i gang med at lave spor til Niels Christian Iversen. En af delene er han i hvert fald i gang med. Nu er de to jo også mangre til hverdag i Holstensvibeklub. Ah, Nicky Petersen vælger alligevel at gå ud og tage den. Han har overvejet meget den hvide, men tog den ikke helt. Nu er han ude og kigge lidt på yderbanen med den gule hjelmfarve. Nicky Petersen er i tvivl om, hvad han skal vælge. Så er du tilbage til bane 3. Ud på bane 4. Og så er valget truffet, mine damer og herrer. Det blev bane 3. En hvid hjelmfarve til Nicky Petersen. Og så vil spændingen næsten en grænsetab. Hvad vælger Niels Christian Iversen? Må det ikke, han tager bane 4 og gul hjelmfarve. Ja, det tog meget, meget lang tid at få fordelt, men altså Bjarne Petersen rød hjelmfarve, Hans Andersen blå, Nicky Petersen hvid og gul til Niels Christian Iversen. Og så må vi da håbe, at det går hurtigere med at få heatet i gang, end at få trukket de her startgates. Nicky Petersen, første mand fremme. Og har vi også Bjarne Petersen fremme. Hvis Christian Iversen er klar, så mangler vi bare Hans Andersen. Kollektiv forventninger for over 10.700 publikummer
Der er helt stille her i fjeldstedet. Det er nu, det skal afgøres. Bjarne Petersen rød hjelmfarve, Hans Andersen blå, Nicky Petersen hvid, Niels Christian Iversen gul hjelmfarve. Dem der ikke, ja, alle står op på stadion overalt. Der er få, der sidder ned. Men de fleste står op, og det er altså nu, at skabet skal stå. Det er nu guld, sølv og bronze, og fjerdepladsen skal fordeles. En fjerdeplads, der ikke er nogen, der har lyst til at have i den her sammenhæng. Det har man som regel ikke i et speedway heat, men slet ikke i en alt eller intet afgørende DM-finale. Iversen nærmest kameraet. Så går starten. Jeg synes, Bjarne Petersen kommer godt afsted. Nicky Petersen bliver klemt en lille smule. Det er Bjarne Petersen forrest. Hans Andersen på anden pladsen. Nicky Petersen ned på tredje pladsen. Iversen sidst. Bjarne Petersen, så kommer Hans Andersen rundt om Bjarne Petersen. En kæmpe jubel ned mod Hans Andersen, så kan Nicky Petersen ikke komme forbi Bjarne. Hans Andersen på vej måske mod sit første danske mesterskab. Ja, stadigvæk Bjarne Petersen på anden pladsen. Nicky Petersen med hvid hjelm prøver at presse på. Iversen synes sat. Skal det virkelig lykkes, den grimme ælling fra Odense, at blive en svane i dansk sammenhæng? Han kørte jo i mange år med tilnavnet og hjemmesiden The Ugly Duckling. Hans Andersen en halv omgang, han bliver dansk mester, gør han. Hans Andersen foran Bjarne Petersen. Verdensætteren Nicky Petersen må nøjes med bronzen. Niels Christian Iversen røg af medaljeskamlen. Men Hans Andersen med en flot forbikørsel af Bjarne Petersen. Det er godkendt. Han er dansk mester for første gang i karrieren. Hilser fint på Bjarne Petersen. Og stor jubel ned til Hans Andersen. Så der en heldig person, der får hans kørebriller som souvenir. Og akrobatik endnu en gang fra Hans Andersen. Han er dykket en smule i Grand Prix-sammenhæng, men her får han altså lige snuppet et dansk mesterskab foran sine to Grand Prix-kollegaer, Hans Andersen. Altså sølv til Bjarne Petersen, bronze til Nicky Petersen. Her ser vi igen Bjarne Petersen rigtig godt afsted helt inden. I kan se, Nicky Petersen får både stråler og et lille puff ud af Hans Andersen. Og her kæmper Hans Andersen, så slider sig forbi. Se, der er turbulens mellem Nicky Petersen og Hans Andersen. Nicky Petersen må virkelig korrigere, hvor også vil blive ramt af Niels Christian Iversen. Og der kommer han altså forbi. Hans Andersen grundlægger det danske mesterskab, da han kommer forbi Bjarne Petersen. Andersen, tillykke med det, dansk mester. Vi har snakket hele dagen, så vi sagde, at vi skulle snakke senere, Nu er det så sent, som det kan være. Du er dansk mester for første gang. Hvordan føles det? Ja, det føles dejligt, ikke? Jeg vidste, at det var utrolig hårdt i finalen. Ja, der var lidt tæt kørsel lige i første sving, men sådan er det, du ved. Vi kører om titlen, ikke? Jeg lavede rigtig godt i hjørnet. Jeg fik lige Nicky skubbet lidt ud af vejen, og så fandt jeg selv lige sporet rundt om Bjarne, så det var helt perfekt, og så var det derfra, der var det bare tungen lige i munden og fuld gas. 10.700 på Fyn, der ser, at du bliver dansk mester for første gang. Det var en sindssyg fornemmelse at vinde det, og så her på Fyn. Så, ej, det er selvfølgelig dejligt, ikke? Og delt stort med alle de tilskuere, ikke? Og det viser bare, at interessen er ved at være der for os igen, ikke? Og vi har også eliten til det, så Nicky ligger etter i VM, og jeg ligger treer, ikke? Og jamen, det er kun perfekt at så få lov at vinde i dag, som jeg sagde til dig tidligere, ikke? Se ud til Nicky anlå med VM i år, men så tog jeg titlen som dansk mester, så kan vi bytte næste år. Vi skal i hvert fald krydse fingre fra her, og så sige stort, stort tillykke. Det var en fornøjelse at følge dig i dag. Mange tak.
En glad Hans Andersen, der altså kunne tilbyde Nicky Petersen. Hvis Nicky Petersen bliver verdensmester i år, så vil han godt bytte titlen næste år. Altså, lige om et øjeblik skal vi lige se de tre medaljetagere på podiet, inden vi skal til at runde af her fra Fjeldsted. Med, det er jo ikke en overraskelse, at Hans Andersen blev dansk mester. Ja, Nicky Petersen, måske nok en smule skuffet, endte altså uden for podiet. Ser i hvert fald ikke alt for godt ud, eller for glad ud, Niels Christian Iversen, selvfølgelig. Og bronze, det er bestemt ikke noget, Nicky Petersen han samler på, men han var hurtig at være henne og sige tillykke til Hans Andersen. Og kunne godt anerkende Hans Andersens indsats, og Hans, der også var inde på det, men han var nødt til at skubbe sig igennem til guldmedaljen, men dog inden for reglementets rammer. Og med konstateringen, at Hans Andersen blev dansk mester for første gang i karrieren, Bjarne Petersen tager sølvet, Nicky Petersen får bronze, så runder vi af her fra Fjeldsted. Tak for i aften, og husk, der er mere Speedway næste lørdag, hvor det gælder næste Grand Prix i VM-serien, det skandinaviske Grand Prix fra Målilla. Tak for i aften, og på gensyn.